Hej, jeg hedder Somaya. Jeg er 41 år. Jeg er gift og har 2 børn. Jeg har valgt multimediedesign i Erhvervsakademi Aarhus på grund af, at i den første omgang, jeg vil med den digitale verden. Det kan være fra videoredigering og content creation og til digitale marketing, og det kan være design af hjemmesider, billedredigering og så videre. Nu vil jeg gerne starte med at præsentere noget af de opgaver, jeg har lavet. Den første er dette hjemmeside, som jeg har lavet. Ja. Så vil jeg gerne vise der min portfolio. Dette hjemmeside, jeg har lavet i dette fag, som hedder mediefag i Aarhus HF. Jeg har lavet den i Google Drive. Og så har jeg lavet en video til eksamen i mediefag. Ja, sådan jeg har lavet den. Det var شارس بالفوبر til eksamen og vi skal præsentere den. I dette overarbejde jeg redigerede dette video. Den anden er en decoupage, som jeg lavede som en opgave i billedkunst. Jeg lavede den alene, og så brugte jeg nogle billeder, som jeg skærede dem fra nogle aviser, og så har jeg lagt dem lige ved siden af hinanden. Jeg vil vise en moderne kvindes drøm i hendes liv. I den anden har jeg tegnet i en det er en tegning af en pige. Jeg har tegnet den alene, og så jeg blev inspireret af en foto i internet. Dette også har jeg lavet som opgave i billedkunst. Ja. Så ja, projektet var sådan, at fordi at jeg vil vise alle detaljer i dette tegning. Jeg prøvede til at dividere siden 1 centimeter, for eksempel nogle lodret og vandret linjer, som vi er væk fra hinanden for 1 centimeter. Det der så har jeg lavet på selve foto. Og så ja, prøvede jeg til at tegne dette foto. Ja, det var det.